Dag og velkommen til alle sammen til endnu en episode af Off-season. Ja. Vi var i sidste uge i sidste uge af fasen, uge 5 af den første meso her i min overskudsperiode. Den var, hvad skal vi kalde den, pikkehård. Som jeg også har snakket om de andre uger, så kom jeg simpelthen til at starte for tungt, og allerede sådan i uge 3 ramte rig og 0 på rigtig, rigtig mange ting. Det er ikke optimalt, fordi så gør det rigtig svært at lave progression i ugen efter. Men det har også gjort, at den sidste uge fasen, og generelt også uge 4, var rigtig, rigtig hård. Ellers god dag på bænk. Det var positivt, man kan sige, i forhold til de andre uger. Og så lige hurtigt godt trick her. Hvis I ikke lige har kettlebell, så kan man lige smide nogle ekstra vægte på ved brug af nogle straps. Og så filmer jeg selvfølgelig et sæt, hvor jeg bruger dem. Det er super flot, Oliver. Men ja, det var lige fordi, I kan også lige se, at jeg havde tre sæt med 22 kilo, og så en enkelt med 20. Det er med 20, det I ser nu. Det er fordi, at jeg lavede for uge 2 af, begyndte at bruge 20 kilos kettlebellsene. Men fordi, I kan også se det lidt i baggrunden over til venstre derovre, der er vores kettlebellstativ. Den næste, fordi vi af en eller anden grund kun har 24 kilo, eller 24 kilo vil være okay, så vil jeg have faldet en del gentagelse, men det er okay, fordi jeg kunne stadig lave progression. Men der er kun en af dem, og det næste hedder 28 kilo, tror jeg, ellers er det 32, og begge to vil være en alt for stor stigning i forhold til, hvis jeg skulle kunne lave noget, der minder om altså 10 plus reps. Jeg er ret sikker på, at min reps hedder 10-12-agtigt i den her, og som I kan se med 22 kilo, blev det så 11-12-11. Og hvis det havde været 26 kilo, eller undskyld 28 kilo, så ville det ja, ikke have set sådan ud. Så det var lige det lille trick, som jeg brugte der til, hvilket egentlig virkede rigtig fint. Jeg vil egentlig, altså to be honest, jeg vil hellere lave det med håndvægte, også fordi man kan være med, man kan sige, præcis i sin progression, og de er bare generelt, man kan sige, rare at bruge. Men fordi der ikke er nogen kettlebells under, så er vi nødt til at gøre det. Videre til noget incline plate loaded chest press, som jeg også fik snakket om i sidste uge. De her, de kommer til at build my chest i hele den, i den her offseason. Det er en øvelse, og noget jeg lidt har fundet sig faldet over, det er den her følelse, man kan få i at sidde i en plate loaded maskine, eller en maskine generelt, hvor man ikke skal tænke så meget over balance, man skal ikke tænke så meget over man kan sige støtte til nogle ting. Der er egentlig kun sådan en del, der bevæger sig, og så kan man bare sætte sig ind og fucking get at it. Det vi også kunne se her, det her, det var mit sidste sæt, tror jeg, og jeg vil rigtig gerne have 15, det kommer så ikke til at ske, men det I så kan se, det er, at det her, det er sådan en intensitet, jeg var nødt til at gå til for at nå ja, progression i uge 5, når man rammer 0 i samme øvelse i uge 3. Så en god rep på en 4-5 sekunder, tog lige sjælen direkte ud af nødomsålet på mig. Så, og det gjorde, at det her sæt også skulle til at se ikke ligesom en reaktion til allersidst. Men ja, i forhold til kolorien, nu kan jeg ikke huske, om jeg snakker om det sidst, men jeg blev hævet en lille smule til 32. Noget som, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg ikke rigtig kan mærke. Jeg føler mig stort set umættelig lige nu, og det er godt nok irriterende. Jeg føler vitterligt, at jeg kan æde 5.000 kalorier hver dag, sådan intet problem. 3200 i hvert fald, slet ikke noget problem. Og jeg skal stadig tænke over, hvordan jeg spiser, hvis jeg ikke skal blive sulten. Og det er lidt der problemet ligger, synes jeg. Jeg tror stadig, jeg er bange for at blive sulten, som jeg har siddet med over for slutningen af min prep, hvor jeg, ja, sjovt nok var bange for at være sulten. Hvilket jeg ved, man bliver, når man er så langt nede i kalorier. Så man kan sige, så ændrede jeg min diæt så meget, og den måde at spise på så meget til, at det skulle være så voluminous mad, at jeg ikke på noget tidspunkt var sulten. Det har jeg så desværre bragt med over min offseason nu på en måde. Så jeg skal stadig virkelig, jeg tager virkelig nogle valg, der gør, at jeg kan spise rigtig, rigtig meget mad. Men jeg, man kan sige, ja, går stadig sulten nogle gange rundt. Det er lidt svært at forklare, men det er sådan lidt en lille smule irriterende, at det er noget, jeg skal arbejde på. Ikke at være så food-focused. Det er måske, jeg ved ikke om det er okay, men det er mere normalt at være i sin, man kan sige, off-season, eller i sin prep og i sin cut. Men når jeg starter på min off-season, så vil jeg rigtig gerne bare kunne spise, kunne træne, have det sjovt med det.
Og det føler jeg er meget svært lige nu, hvilket er virkelig irriterende. Men en øvelse, jeg skal ikke tage mig sammen i, men jeg skal rethink en lille smule, det er den her bandit her, RDLs. En af mine klart yndlingsøvelser, men det der ofte kommer til at ske, er sket ofte sidste offseason. Jeg kommer til at blive for progressionsfokuseret, og det har jeg også været i denne fase. Jeg vil så sige, at de her reps, og man kan sige det første sæt, det kan I så ikke lige se, for det er det sidste sæt, men det første sæt, der fik jeg 10 med rep 2, og det er stort set det bedste sæt, jeg nogensinde har lavet på RDLs. Jeg har også fået 140 for 6. Hvilket jeg vil sige, mit hoved er sådan cirka det samme. Men da jeg lavede 140 for 6, der var jeg cirka 8 kilo mere, tror jeg. Så jeg tror sådan på papiret, at det er klart en relativt styrke, i hvert fald PR. Hvilket jo altid er meget lækkert. Men jeg har simpelthen været fokuseret på progression i kilo. Og ikke så meget om, man kan sige, at lave min teknik falde en lille smule eller lave en lille smule breakdown, hvilket ikke er optimalt, så det skal jeg virkelig huske til den kommende fase. Og sådan en hurtig note til den her øvelse. Jeg laver den forholdsvis eksplosivt på vej op, men det er, som jeg også har snakket om, fordi jeg har en lille smule problemer med den her øvelse i mit venstre knæ, så jeg er simpelthen nødt til at bare smide den op, og så bare kontrollere den så meget jeg kan ned. Jeg kan stadig mærke den og så videre, men ja, det er sådan den eneste måde, jeg lige har kunne en sådan teknik, jeg lige har kunne lave, hvor jeg ikke har nogen form for at få smerte. Så jubidu for det. Jeg ved ikke, om I kan se det her i baggrunden, men der har været masser af mørke ude af vinduerne, hvor mange af de andre uger, det har været lyst. men det er fordi, lige den her uge, der har jeg trænet rigtig, rigtig sent. Det lyder som, at jeg går rigtig sent, men jeg har trænet om aftenen i stedet for om formiddagen. Og jeg er ikke helt sikker på, om det er en god eller en dårlig ting, eller en positiv eller negativ ting i forhold til, hvis man sammenligner dem. Jeg har altid trænet om formiddagen, men på grund af nogle dage i den her uge, hvor jeg ikke rigtig har ikke havde mulighed for at træne om formiddagen, så rykker jeg det til dem om aftenen. Og jeg synes, jeg havde fint nok træning, og problemet er bare, hvis jeg kommer til, hvis jeg træner om aftenen omkring klokken 8-agtigt, hvilket jeg sikkert er, jeg vil tage op, drak en morgen, og så skulle hjem og i seng, forholdsvis tæt efter det, så fik jeg ofte dårlig søvn. Og det gjorde bare, at enten skulle gå senere i seng, for at forhovedet føle mig træt, så endte med, at jeg kom senere op. Og det går en lille smule ud over min produktivitet om morgenen, hvilket er jeg allermest produktiv, hvilket er lidt irriterende. Så den her uge har været sådan lidt on off, i forhold til, hvor produktiv jeg har været om morgenen, og hvornår jeg har været op at træne, og så det har været sådan lidt hulter til bulter, hvilket også synes, jeg har været lidt sværere mentalt, i stedet for bare at køre, man kan sige, samme tidspunkt hver eneste dag. Så vi har faktisk ikke mere tid. Der er desværre ikke flere clips i den her uge, men ja, så vil jeg egentlig gerne sige mange tak, fordi I gør så med. Hej.